Hvis ikke du har set den første del af den her Carnivore Challenge, så kan du gå tilbage og se den sidste video, jeg har uploadet. Her til morgen på den tredje dag, der skal jeg have noget bone broth. Det er noget kylling bone broth, jeg lavede i går. Der kommer lidt oksefedt i og noget elektrolytter. Og så pisker jeg det bare lige med den her mælkeskummer. Jeg har fået 3 liter af de her pasteuriserede æg, så dem vil jeg lige komme lidt ned i min bone broth af. Så jeg vejer det bare sådan cirka af, sådan så det svarer til omkring 2 æg, og jeg pisker det bare lige så stille alt imens. Men bone broth er lun nu her, men ikke sådan skoldhed. Og nu skal jeg prøve at smage det, og det smager bare sådan lidt af suppe eller sådan. Det er sådan okay smag. Men heller ikke sådan noget voldsomt interessant. Og så mætter det godt, og det nærer jo kroppen med alle det her kollagen og gelatine, der er i bone brothen, og så al den næring, der er i æggene. Så det ligner bare sådan lidt en gul blanding. Nu er vi så noget lidt længere hen på dagen, og jeg skal have noget mere at spise. Så jeg steger lige nogle af de her lækre æg fra mine høns. Og se, hvor flot orange blommen den er. Der kommer også en lille smule smør på, og så scrambler jeg dem bare op. Det er sådan, jeg bedst kan lide mine æg, hvis ikke de skal være blødkogte, så sådan en scramble her, det er også rigtig lækkert. Og så for at være sikker på, at det mætter nok, og jeg får nok fedt til at holde mig med det i lang tid, så kommer jeg lige noget ekstra smør på, og så en lille drys salt til toppen. Og jeg synes, at de her scrambled eggs, de er bedst, når de ikke er alt for stegt. De må godt være en lille smule bløde endnu, sådan så de ikke bliver tørre. Så det er min frokost for i dag, det her. Lidt senere hen på dagen, så fik jeg lyst til en danskvand med smag. Og i dag, der er det en af dem her med hindbær og rabarber smag. Der er jo ikke noget sødemiddel i, det er bare noget aromasmag, til, der giver den her hindbær rabarber smag. Og så ovenpå sådan en stor isterning, så er det altså virkelig lækkert at få frisk med. Så har man slet ikke brug for sodavand eller andet skidt. Og lidt senere, der følte jeg, at jeg havde brug for lidt igen. Så jeg tager noget smør ned i min blender og hælder noget kogende vand henover. Og så alt imens jeg blender det, så hælder jeg noget mere af de her pasteuriserede æg på. Og det giver sådan en æggemælk, som jeg tit har brugt til min kaffe før i tiden, men i den her periode, hvor jeg prøver det her rimelig strikse carnivore, der får jeg ikke kaffe eller sødemidler eller noget som helst. Så jeg laver bare selve æggemælken her med smør, kogende vand og nu, det er så hele æg det her, fordi de er pasteuriseret. Normalt vil jeg bare bruge blommer, fordi så koagulerer de ikke. Men fordi de er pasteuriseret i forvejen, bliver det sådan rigtig lækker konsistens. Det bliver ikke sådan klumpet eller noget som helst. Og der er selvfølgelig ikke særlig meget smag i det her, fordi der ikke er sødemidler eller andre smagstilsætninger. Man kunne putte lidt vaniljepulver i, hvis man ville, men jeg indtager slet ingen krydderier heller i de her dage. Så til aftensmad, der har jeg noget tværreb, som jeg bare kommer i min trykkoger. Det er stadig en lille smule frossent. Hælder lidt salt på og en lille smule væske ved, og så får det, jeg kan ikke huske, hvor lang tid jeg gav, om det var en times tid eller sådan noget. Og så når det er færdigt her i trykkogeren og er blevet godt mørt, så kommer jeg det i min airfryer i nogle minutter, bare lige for at crisp det lidt op. Det er virkelig mørt og falder helt fra hinanden. Sådan noget tværreb, det kan godt være lidt sejt i det, hvis ikke man laver det på den her måde. Fordi der er ligesom lange muskelfibre, det kan godt være lidt noget sejt kød. Men når man gør det på den her måde, så smelter det bare helt i munden. Og der er godt med fedt på, så man skal ikke have så stor en portion. Det mætter faktisk rimelig godt. Det er altid rart, når det er sådan, at man spiser på den her måde, man kan blive godt mæt selv af en lille portion. Og det er sådan her, det ser ud, efter det er kommet ud. Helt sidst på aftenen, der havde jeg brug for en lille smule mere, så jeg spiste nogle flæskesvær. Og her er vi så ved næste dags morgen, hvor jeg har taget en frikadelle og flækket den og kommet noget smør ind i. Så det er sådan en nem måde at få nok fedt samtidig med, at man får sit protein. Det er ikke sådan en voldsomt interessant smag, fordi kødet er jo kun krydret med salt, men altså, det mætter, og det er okay. Det er nemt at spise. Det er ikke noget, der
alt for besværligt. Til frokost fik jeg bare lidt mere af det her tværreb, som jeg havde haft en tur i airfryeren. Og så fik jeg nogle blødkogte æg. Og samtidig så er jeg lige ved at klare aftensmaden. Det er noget oksemørbrad, jeg bare har saltet, og så bliver det lige stegt kort på en pande, så det får lidt stegeskorpe. Og så har jeg vakuumpakket det og kommet lidt ekstra oksefedt ned i. Og så kommer jeg det ned i min trykkoger, som også har sådan en sous vide program. Så det får, ja, jeg kan ikke huske, hvor lang tid jeg gav det. Ikke så lang tid, når nu det er mørbrad. Men og så ved en lav temperatur. Så det skal sikre, at det bliver godt mørt. Og så hældte jeg bare det her væske ned fra kødet over på panden med noget smør, og så koger jeg det lidt ind, sådan, så det bliver aller en sovs. Så det er sådan helt simpelt. Kødsaft og salt og smør. Og så skærer jeg det ud sådan her. Det ser rigtig fint og lækkert og virkelig mørt ud. Og så hælder jeg bare noget af det her sovs ovenpå. Og det var så min aftensmad. Det var rigtig nemt og lækkert. Sidst på aftenen, der var en anelse sulten igen, så nu tog jeg en af de her bøffer, jeg meal prepped den sidste video, og så bare med lidt smør på, lidt ligesom frikadellen fra om morgenen. Og så spiste jeg bare den her. Så det er vigtigt at ikke være sulten og få nok kalorier, få nok fedt, fordi det er især fedtet, der skal holde en mæt og give en energi. Og sådan her ser den ud indeni. Og det var så alt det, jeg spiste her den første uge. Den anden uge har jeg ikke filmet, men jeg har en vejning her, så jeg har tabt 4,1 kilo på de 2 uger, hvor selvfølgelig en stor del af det har været væske. Og her er alt det mad, jeg har tastet ind i kronometer. Der kan man se alt, hvad jeg har fået, hvor meget af hver ting, og hvor mange kalorier osv. jeg har fået de forskellige dage. Og som jeg også sagde i sidste video, så har jeg ligget i et kalorieunderskud hver dag. Så det er selvfølgelig også noget af det, der gør selve vægttabet. Og jeg har nok ligget sådan mellem 2.000 og 2.500 kalorier om dagen. Jeg tror også, der var en enkelt dag, hvor jeg var nede på 1.900 kalorier. Ligesom her, 1.968. Og selvfølgelig er det ikke 100% nøjagtigt, men det er så godt, som man kan gøre det. Så nu har jeg spist på den her måde i 2 uger, hvor det har været meget striks. Ingen krydderier, ingen grøntsager, ingen sødemidler, ingen mejeriprodukter, enten smør. Det har kun været kød, æg, salt og smør og vand. Det er det eneste, jeg har spist i 2 uger, og det er i hvert fald ikke en måde, jeg kan spise på i længere tid. Jeg er allerede begyndt at indføre nogle krydderier, en lille bitte smule grøntsager og en lille smule mælk eller fløde. Og i går fik jeg også en anelse ost, men jeg vil prøve at holde det sådan på et minimum, fordi jeg tror ikke, mælkeprodukter er det allerbedste, når man også gerne vil tabe sig. Desuden så kan det også godt skabe inflammation i kroppen. I forhold til at få det bedre fysisk inden for de her 2 uger, det er nok ikke helt realistisk, at man skal få det meget bedre. Og jeg synes ikke, jeg kan mærke den store forskel. Men nu har jeg så prøvet den sidste uge her, og som sagt spise nogle krydderier og så videre. Og jeg har i hvert fald heller ikke fået det bedre her den sidste uge. Om det så skyldes, at jeg begynder at indføre nogle flere ting, eller hvad det er, det ved jeg ikke. Men jeg vil prøve sådan lidt i fremtiden og køre lidt op og ned i forskellige måder at spise på. Prøve at køre sådan forholdsvis carnivore og prøve at eliminere nogle af de ting, der kan skabe meget inflammation. Fordi jeg tror især, det er det, der gør, at jeg har så ondt. Både her i dag og også de sidste par dage, der har jeg haft meget ondt i min hofte og i min ryg. Og ned omkring mit bækken og sådan ind i alle mine led. Føler mig tung i hovedet og ja, bare sådan generelt rimelig mange smerter. Også selvom jeg stadigvæk træner hver anden dag og jeg går tur hver dag. Jeg strækker ud, når jeg er træne for at få strukket ud imellem ledene og så videre. Og det hjælper bare ikke voldsomt meget. Men altså, hvis jeg stoppede helt med at træne, så ville jeg få det endnu værre. Så man må jo gøre, hvad man kan. Men som sagt, jeg vil i hvert fald prøve at fifle lidt rundt med forskellige kostretninger og få mere eller mindre grøntsager. Og prøve at se, om jeg kan finde ud af, hvad det nøjagtigt er, der gør, at jeg får så ondt. Fordi det er helt klart, at det har et eller andet med ens kost at gøre. Når jeg i perioder har spist mere usundt, så får jeg også meget mere ondt, end jeg har nu. Så jeg ved i hvert fald, at det at spise keto og lidt mere over i det carnivore, det gør det i hvert fald bedre for min krop. Så jeg håber, at du har lyst til også at følge med fremadrettet og abonnere her på kanalen, sådan så du får at vide, når der sker noget nyt. Jeg plejer gerne at lægge en video ud en gang om ugen, indimellem lidt mere. Hvis der er et eller andet bestemt, du godt kunne tænke dig, at jeg skulle prøve at vinde her på kanalen, så må du prøve at lave en lille kommentar. Og så må vi se, om det er noget, jeg kan klare. Men ha' det godt til næste gang. Hej hej.
Thank you.